Jamen, det ved jeg faktisk ikke helt nøjagtigt. Jeg tror, det er noget med, hvor langt barnet har udviklet sig, men jeg er faktisk ikke sikker på, lige hvad udviklingsstadiet det er på. Jeg tror, at det ligger forholdsvis tidligt, sådan at børnene ikke når at blive, eller at dem der skal fødes, de ikke når at blive hele børn endnu, tror jeg. Sådan at man tager livet af dem forholdsvis hurtigt, inden at man når at lægge mærke til noget. Det ved jeg ikke rigtigt. Fordi at ellers så udvikler fosteret sig for meget til, at man dræber et menneske mere end man dræber et foster. Det er det begynder at blive lavet til et barn. Altså det er et rigtigt barn inde i maven. Fordi at så har barnet ikke noget udviklet sig så meget i maven, altså det er ikke blevet så stort endnu. Fordi at der er barnet ret lille, og hvis det var over 12 uger, så ville det være som om at dræbe en person. Fordi efter det, så kan de vel føle, så er de næsten liv. Måske fordi barnet bliver sådan for stort til at komme ud. Ja, det tror jeg også. Måske fordi at fosteret ikke er nået at vokse så meget, så man ikke ved med sikkerhed, om man er gravid eller man, så kan der ske en masse af ting. Ingen idé. Jeg tror det er fordi, at hvis man når længere hen, så kan barnet begynde at udvikle sig noget mere, og så kan det få større konsekvenser også. Og så tænker man mere, at man dræber faktisk et levende barn, end hvis man er sådan lille, som man ikke rigtig tænker over, og ikke rigtig har følelser og sådan noget. Der er ikke nogen rigtig årsag til, at det er den 12. uge i Danmark. Det er noget, der har noget med de gamle dage at gøre, og det er bare noget, der er historisk bestemt. Kunne det ligge omkring 14.000 eller sådan noget, tror jeg måske. 35 til 40.000. 25 til 30. 14 til 20. 25 til 30.000. 14 til 20.000. 35 til 40. 14 til 20.000. 25 til 30.000. 14 til 20.000, ja. Okay. Ja. 25 30 uger. 22 uger. 25 nu. 22. 30 uger, tror jeg. Ja, tror jeg også. 25, tror jeg. 22. 30. Nej, 24. 22. Husk, jeg tænker, jeg gætter 24. uge. Efter 16 uger, tror jeg. Efter fødslen. 24. 24 uge. 24. Efter fødslen. 24 uge. 16. Jeg ved. 24 uger. Jeg tror først, det kan føles svært efter fødslen.